er blevet sendt frem igen også. Jan har sendt os en besked på 12.12 og er interesseret i at vide, om rytterne har haft tid til at se ruten på forhånd, for eksempel i bil. Ja, rytteren med lokalt kendskab, han tror på en masse spurt. Så må vi se, om han får ret. Jeg synes ikke, vi så meget til Team Give Steel i andet end lige de allerførste udbrudsforsøg. Der er nok nogle unge gutter, der har lidt ondt i benene i dag. Punktering. Team Polti-rytteren Besega. Svært at holde den i svinget. Stoffer Juhl, der er gået med i udbruddet her. Han har også været nede og ligge et par gange. Ja, de har ikke været heldige på det danske landshold. Og havde også selv håbet på mere, end hvad det er blevet til. Ved banegårdspladsen med at være fuldstændig fyldt med mennesker langs opløbsstrækningen. Bakkespurter venter der. Den første om 10 kilometer. Og hvis udbruddet holder hele vejen til toppen af bakken, så kan vi ønske Axel Scott Hansen stort tillykke med den samlede sejr i bakkekonkurrencen. Ikke være til at indhente. Og nu ser det næsten ud som om, at Alpecin har givet op. De er væk fra fronten nu. Og det samme med Flanders Baloise. Jeg tror, vi så tilbage her, hvor vi rammer forplejningszonen. Ser det ud som om, at det kun er Visma tilbage, der har til opgave at kontrollere det herfra. Og de kunne godt have lidt begrænset interesse i at hente det, men køretrøje. Altså Kubish. Slovakiske mesterskabstrøje.
Laporte i grønt. Nummer 1, 2 og 4. De 6 forreste tilbage i Faaborg. Og her vinderen af årets bakkekonkurrence, Axel Scott Hansen. Meget taktik i den. Der er også cykelkunst i vandet. En cykel her formet af en 10-12 kajakker. Så er der angreb. Så kommer der angreb, og det er fra Storm Ingebrigtsen. Kjellberg følger med. Ret lukker hullet. Christoffer Juhl arbejder hårdt for det. Der kommer et lille hul. Rosenlund forsøger også at hænge på. For næst sidste gang. Og så ind mod målstregen. Rosenlund, der lignede en, der havde det lidt svært op ad bakken. Tager stadig sine føringer. Christoffer Juhl i landsholdstrøjen. Forrest. Sidste omgang for de 6 udbrydere. Jeg har selvfølgelig set blandt andet Mads Pedersen køre hjem langt udefra. Nej. Kasper Pedersen er med nede. 2 Cola-Quick-ryttere, også i asfalten. Sebastian Nielsen, den ene af dem. Og så er det Nørtoft, der kom for anden gang i dag. Bardiane der. Det er fra den finske mester. Med Storm Ingebrigtsen på hjul. Stian Rosenlund, der igen har svært ved at følge med. Også Christoffer Juhl kæmper med det. 1 minut er der kun ned til feltet nu. Med 10,5 kilometer igen. Og nu er SWAT Club også med oppe. Det er Trek. Albizin ikke længere synlig helt fremme. Han vil ikke have de andre med. Den finske mester forsøger at tage den fra spids. Og heller ikke Ingebrigtsen forsøger i første omgang at følge med. Unibet har også sat sig frem med den slovakiske mester og toeren i klassementet Kubic i anden position. Første mand hentet
fra udbruddet. Stian Rosenlund, der falder tilbage. Unibet med en voldsom acceleration her. Ud af Diernes. Faxe Kondi rytter på hjul. Uno X Mobility. Det er måske Carl Frederik Bevor. Jeg synes, det ligner nummer 61. Og det er Squat Club. Og Malberg. Laporte, der går efter. Søren Krag er med os. Så er det Christoffer Juhl, der går frem. Christoffer Juhl sætter tempo i udbruddet. De skal køre helt til stregen, hvis de skal have en mulighed for at afgøre det mellem sig. Ja, der er ikke tid til at kigge sig ret meget tilbage. Og han slår et hul med det samme. Det er den finske mester, der forsøger at lukke. Og prøv at se, hvor få rytter, der er tilbage i feltet. Efter det her temposkift. Storm Ingebrigtsen. Det ser godt ud for Uno X-rytteren i Faxe Kondi-tøj. Prøv lige at se et hul, han har slået. Men jeg tror ikke, der er kræfter hos de fire, der forsøger at komme op. Han kommer rundt i rundkørslen her. I fuld fart så ind på opløbsstrækningen. Jeg tror ikke, at de henter ham, Storm Ingebrigtsen. Med et udmodståeligt angreb langt udefra. Sidste 200 meter for Storm Ingebrigtsen, så kan han række armene i vejret. Det bliver norsk sejr i Faaborg. Storm Ingebrigtsen fra Uno X Mobility. Team Faxe Kondi herunder PostNord Danmark Rundt. Og andenpladsen tager Besikka sig af. Sjælstrøm ind som nummer 3. Chris Juhl bliver nummer 5. Og så kommer feltet ind lige nøjagtigt for sent til at kunne køre om sejren. Plowright ser ud til at vinde feltet spurt. Men det er Storm Ingebrigtsen, der vinder etappen. Flot kørt af den unge nordmand.